Biox anvendes til desinficering af store vandrette betonoverflader i eksempelvis en parkeringskælder, en lagerhal eller en industrihal. Se med her for en kort introduktion til desinfektion med Biox. Du kan også downloade brugermanualen på protox.dk. Produktet må kun anvendes af professionelle. Biox er et desinfektionsmiddel godkendt af Styrelsen for Fødevare, Landbrug og Fiskeri. Biox anvendes kun aktiveret, og produktet leveres med en aktivator. Desinficering med Biox udføres af 2 personer. Læs altid sikkerhedsdatabladet inden anvendelse. Sådan anvendes Biox i henhold til Protox-metoden. Støvsug overfladen grundigt med en støvsuger med HEPA-filter. 14. 2. Hæld den aktiverede Biox i en vandkande. 3. Påfør produktet med en blød fejkost. Der skal anvendes 0,5 til 1 liter Biox per kvadratmeter. Vigtigt! Lad Biox virke i minimum 60 sekunder og flyt ventilationen i takt med påføring og fordeling af væsken. Person 1 udfører påføringen med vandkanden, mens person 2 fordeler væsken med fejekosten indtil hele overfladen er behandlet. Af hensyn til sikkerhed flyttes ventilationen i takt med, at Biox påføres og fordeles på overfladen. 5 hurtige facts om Biox. 1. Anvendes til grundig rengøring og desinfektion af store, vandrette betonoverflader. 2. Fjerner bakterier, vira, gær og skimmelsvamp. 3. Produktet har en hurtig reaktionstid. 4. Desinfektionen sker inden for få minutter og er højreaktiv, der sikrer en hurtig nedbrydning af overskydende koncentrationer. 5. Produktet er brugsklar og skal ikke fortyndes. Tak for din opmærksomhed. Find mere information om Biox på vores hjemmeside protox.dk.